Goddag, mit navn er Kenneth Lee. Vækst er på agendaen, og alle kæmper en kamp for at finde den. Hvordan forøger vi vores toplinje og bundlinje? Desværre er alt for mange optaget af kun at optimere bundlinjen og skære ned i frygt for, at det kan blive værre, og fordi vi har usikkerheden om, at vi ikke ved, hvad fremtiden vil bringe. Jeg taler med virksomheder, som har udsat deres investeringer i automatisering, og som er afventende med at investere i nye markeder i udlandet, i frygt for at sætte hele bundlinjen til. Men skal krisen og verdensøkonomien virkelig bestemme over vores virksomhed? Hvad gør de bedste i krisetider? Ifølge en stor undersøgelse i USA, hvor man spurgte 350.000 ansatte ledere om, hvad der skal til for at skabe sustainable businesses, altså virksomheder, som vedvarende består igennem kriser og større udfordringer, og så kommer ud på den anden side styrket, ja, så var de alle kendetegnet ved, at de tager selv ansvar. De spørger ganske enkelt, hvad ønsker vores kunder, og hvad har de virkelig brug for lige nu? Hvad har vi på vores hylder, som kan hjælpe dem? Og har vi det ikke, så kan vi udvikle det, startende med at spørge, hvad kan vi selv gøre i dag? Det gennemgribende ved disse virksomheder er, at de nægter at lade sig styre af andre. De tager selv ansvar og gør, hvad de kan med det, de har, og i tæt samarbejde med deres kunder. Så nu spørger jeg mine potentielle kunder, kunne vækst via eksport være en mulighed? Jeg tilbyder vækst via eksport i forskellige udgaver med forskellige investeringsbudgetter, som starter fra 10.000 kroner om måneden for en interim eksportchef, som er tilknyttet jeres virksomhed, og som hjælper med at bygge et eller flere markeder op. Jeg har selv rejst og gjort forretninger i 92 lande og er praktiker, og ved, hvad det vil sige at bygge nye markeder op. Har du lyst til et uforpligtende møde og en dialog, om jeg kan hjælpe dig og din virksomhed med at vokse? Det koster ikke noget. Så tryk på link vækst via eksport under denne video og skriv dit navn og telefonnummer, så ringer jeg hurtigst muligt til dig. Du kan også besvare denne mail eller ringe direkte til mig på 40 55 95 44. Tak for din opmærksomhed og god vækst.